Vi finder på missionerne til forræder, og det lille svin her er en GPS-printer, der kan printe et 50 meter stort kompas på den græsplæne her. Men først skal vi have græsset slået. For at få den mest runde cirkel, slår vi en streg på marken, og efter vi er færdige med at pisse, så tegner vi en cirkel med kridtspray. Så prøver vi at slå efter stregen og se, hvor godt det går. Nu sidder jeg lige dronen i luften for lige at tjekke, om det ser helt fucked ud. Det ser mega fedt ud! Vi giver hele den slåede cirkel en tur med den store kam, og så er vi klar til printeren. Selvom det tager et par timer, så er det længere mere effektivt og pænere, end hvis jeg skulle ud med kalkspray og den helt store passer. Mens robotprinteren kører og printer i øst, vest, nord og syd, så tager vi på slottet og fikser andre ting til missionen. Nu skal vi til at lave de jordlejringer, hvad vi nu kalder dem, som mønterne skal være i inde i kompasset. Vi tager noget vand, noget gips og noget farve. Så rører vi lortet sammen, så det bliver sådan lidt jordbrunet, og så putter vi det i en frysepose sammen med en mønt. Fuldstændig som at samle en hundelort op. Og så når det har ligget der i 24 timer, så bliver det sådan hårdt nok. Så tager vi det ud af posen, så graver vi det ned. Så når græsset kan nå at sætte sig, inden vi skal have missionen. Hey, man burde lave en prank eller sådan noget i luftrummet. Så er kompasset færdigt. Jeg kaster det flyvende kamera i luften, og her er det så. Hold kæft, det ser fedt ud, det kompas. Nu skal vi bare have gravet de mønter ned. Med præcision for øje slår vi en rød rettesnor ud fra kompassets midte, og så måler vi fra yderkanten og ind til vores punkt. Græsset vipper vi forsigtigt til side og fjerner jord tilsvarende jordpøllens størrelse. Lukker til, retter til og vander hæftigt. Så blev det morgen. Vi har gravet jordpuh her ned hele natten. Nej, det passer ikke. Men nu graver jeg den sidste jordpuh herned, og allerede nu, hvis ikke det var på grund af det flag her, så ville du ikke ane, hvor fanden den var henne. En lille uge senere kommer vi tilbage på selve missionsdagen. Sådan som Kim behandlede de jordpøller med hammeren i programmet, så er jeg mægtig glad for, at jeg her besluttede at montere klokketårnet i jorden med et par ground plugs. Med de sidste ting stillet op, tester vi lige en sidste gang, at det er muligt at finde mønterne i jorden, efter de har hygget sig en uges tid. Og så er vi klar til mission. Under lige præcis den her mission er det super vigtigt, at jeg holder øje med tiden. For ringer de på klokken, efter der er gået 12,5 minut, ja, så får de 0% sølv med hjem. Og efter missionen rydder vi bare hele lortet op og finder de resterende mønter. Det er sgu da en hundelort, det der.